There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. Vi vil have Danmark på rette kurs. Lavere skat giver mere arbejdskraft. Skattelettelser er således en generator for vækst. Skatten skal ned på 50%. Erhvervslivet skal have de bedste muligheder. Vi skal være flittigere og dygtigere. Hos de konservative går vi meget op i konkurrencekultur. Konkurrence skaber dygtighed og innovation, og er godt for alle. Investeret i veje, brug og lufthavne og skinnenet, hvilket har gjort Danmark forkommelig for både virksomheder og for borgerne. Vedvarende energi skal være billigere og offentlig forsyning. Staten skal gå forrest i forhold til digitalisering af den offentlige sektor. I de konservative støtter vi vedvarende energi. Vi støtter iværksættere og tror på, at langt de fleste mennesker er født med kreativt og unikt potentiale. De skal udvikle sig og blomstre, og fra politisk side vil vi fjerne alle hæmmende barrierer. Vi skal belønne de flittige danskere. Ich bin, du bist, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie. Dygtig. Det er godt. Det betaler sig at være flittig i det danske samfund. Vi ønsker et samfund, hvor fællesskabet er stærkt nok til at løfte den svage, men for svag til ikke at knække den stærke. Det vil sige, at alle hjælper hinanden. Fattige familier skal hjælpes mere. Det hjælper ikke noget at have en fattigdomsgrænse på kroner og øre. Vi skal også hjælpe familierne og enkeltpersonerne, og de hjemløse skal væk fra gaderne. Vi vil udvide mængden af boligtilbud til de unge, så det eneste tilbud, de har, ikke er et herberg. Ingen skal leve på gaden. Ja, her ved Konservativ vil vi også gerne være åbne over for indvandrere i vores indvandrerpolitik, men vi forlanger dog, at de kan forsørge dem selv. Her forlanger vi også, at de offentlige kasser skal være lukket. Det betyder ingen børnepenge og ingen ulandshjælp. I må selv være i stand til at kunne forsørge jer selv. Nope. Vi vil gerne have lov til at belønne udlændinge for deres aktive deltagelse i borgerskabet. Så som for eksempel frivilligt arbejde i en idrætshal. Det skal belønnes. Jeg arbejder frivilligt her. Det er rigtig godt. Undskyld, ved du, hvor stadion ligger? Fuck dig. Gå tilbage til der, hvor du kommer fra. Ja, vi synes ikke kun, at det er indvandrerne, der skal gøre Danmark til et bedre sted. Danskerne skal også skal møde indvandrerne og være fordomsfrie. Vi synes, at Danmark det skal bevare sit gode ry og stadig være det åbne land, som Danmark nu engang er, så indvandrere vil blive ved med at komme hertil. Vi vil bevare det gode gamle. Vi vil heller ikke ændre på Danmark på grund af udlændinge. Vi skal bevare ytringsfriheden, ligestilling mellem kønnene og religionsfrihed. Vi vil forandre for at bevare. I Konservative der mener vi, at der skal være højere straffe til personlige forbrydelser. Så som vold. 10 år. Vi går ind for, at fængslerne skal være mere resocialiserende, så fangerne får det bedre. Det skal nok gå. Ej, jeg får det meget bedre. For at vores samfund skal kunne fungere, skal der være rette linjer for, hvordan man skal opføre sig, så der er respekt over for hinanden. Og derfor skal der være høje straffe til hård kriminalitet. Dig er din fremtid, din familie, din økonomi, dit liv, dit Danmark. Frihed under ansvar. Stem konservativt.